Vi vil nu forklare jer om fældningsreaktioner, endoterme og eksoterme reaktioner. Hvor og hvordan man laver disse reaktioner. Ja, vi starter med fældningsreaktioner. En fældningsreaktion er, når en positiv ion og en negativ ion på to let opløselige salte går sammen og danner et tungt opløseligt bundfald. Bundfaldet behøver ikke at ligge på bunden, så den kan altså bare holde sig svævende i opløsningen. Vi tager et eksempel. Vi tager to let opløselige salte og opløser dem i vand i hver deres glas. Vi tager sølvnitrat og natriumklorid, så vi får ionerne Ag+, NO3-, og i det andet får vi Na+, og Cl-. Så hælder vi de to let opløselige salte sammen i et stort glas, så vi får reaktionen Ag+, plus Cl- bliver til sølvklorid, og det er så et tungt opløseligt, mens der ikke sker så meget i den anden reaktion, de er stadig let opløselige. Og som vi kan se nede på glasset, så den er AgCl, det danner bundfald, mens de to andre stadig svæver rundt som let opløselige. De er blevet opløst i vandet. Na+ og NO3- kaldes tilskuerioner. Dette er et skema over let og tungt opløselige reaktioner. På skemaet har vi forskellige ioner. På den vandrette akse har vi plusionerne, altså de positive ladede ioner, og på den lodrette akse har vi minusionerne, altså negative ladede ioner. Så man kan aflæse sig frem til, om ionerne danner et tungt eller let opløseligt stof, hvor T står for tungt opløseligt og L står for let opløseligt. Grænsen mellem let opløselig og tungt opløselig er sat ved 2 gram i 100 ml vand. Det vil sige, hvis jeg hælder mere end 2 gram af et stof ned i 100 ml vand, og det ikke danner bundfald, er det let opløseligt. Men hvis det danner bundfald, er det tungt opløseligt. Ja, nu går vi så til endoterme og eksoterme reaktioner. Vi starter med endoterme reaktioner. Ved en endoterm reaktion sker der et temperaturfald. Dette sker ved at et specielt stof bliver opløst i vand og derefter reagerer. Når opløsningen ikke falder mere, modtager den energi fra omgivelserne til at blive opvarmet igen. En endoterm reaktion kan man kalde for en varmesugende reaktion, fordi den modtager varme fra omgivelserne. Ja, nu har vi så taget et eksempel for et endoterm reaktion. Vi bruger stoffet ammoniumnitrat, som vi så opløser i vand. Der sker så denne endoterme reaktion, hvor vi så får ammoniumioner og nitrationer. Der sker så også et temperaturfald, og så modtager den energi fra omgivelserne senere. Jamen, for at give et eksempel fra vores hverdag, kan vi bruge disse isposer. Vi kender nok alle sammen, når en fra træningen uheldigvis kommer til skade. Her er disse isposer anvendelige. Den er bygget op sådan, at vand og ammoniumnitrat er adskilt. Og ved at vride i posen knækker det, der holder dem adskilt. Og derefter sker så denne endoterme reaktion, hvor der sker et temperaturfald, og posen bliver rigtig kold. Vi går så videre til eksoterme reaktion. Ved en eksoterm reaktion sker der en temperaturstigning. Dette sker ved at et specielt stof bliver opløst i vand og derefter reagerer. Når opløsningen ikke stiger mere, afgiver den energi til omgivelserne til at blive nedkølet igen. En eksoterm reaktion eksporterer altså energi til omgivelserne. Ja, vi vil nu også give et eksempel på et eksoterm reaktion. Vi har valgt stoffet natriumhydroxid, da de fleste nok har hørt stoffet før. Jamen, vi opløser så natriumhydroxiden i vand, så vi får Na+ ioner og OH- ioner. Her sker der også en temperaturstigning, og senere vil den afgive energi til omgivelserne. Der findes også reaktioner, der både kan være endoterm og eksoterm. Denne her reaktion, altså for fremstilling af ammoniak ved hjælp af nitrogen og hydrogen. Denne reaktion fra venstre mod højre er en eksoterm reaktion, da der kommer varme ud, når reaktionen forløber. Og hvis man så går fra højre mod venstre, altså modsat, så får vi en endoterm, da vi tager ammoniakken og spalter den til N2 og H2 igen. Denne reaktion modtager altså energi fra omgivelserne. Dette er lavet af Anderson Schrimmerhan, Zachariah Jele og Mads Rønning Pedersen.